Hos Autohuset Vestergaard er det vigtigt for os, at vi hele tiden bliver bedre. Vi kan kun blive bedre, hvis vi får tilbagemeldinger fra jer, vores kunder. Derfor er det vigtigt, at du registrerer din e-mail hos os, enten når du køber en bil, eller du får lavet service og reparationer. Hver gang du har haft din bil på besøg hos os, vil der hænge en spejlhænger som denne i dit bakspejl. Den vil vi anbefale, at du benytter. På bagsiden er der en hjemmeside, du går ind på og taster en kode. Hvis du melder tilbage til os, hjælper du med til, at vi bliver endnu bedre til dig og din bil. Skriv til denne mail, hvis du har ris og ros til os. Vi har brug for din mening.